Velkommen til første afsnit af verdens ringeste fodbold. Jeg er jeres vært Mathias Hoffmann Felten, som også spiller for Guldested BF. I dag skal vi se på kampen mellem Guldested BF og Vildbjerg. Kampen sluttede her for få øjeblikke siden, og det endte med en sejr på 6-2 til Guldested BF over Vildbjerg IF. Godt, Menaki! Kampens spiller, som blev valgt af tilskuerne, var Mohamed Menaki, som med sine tekniske færdigheder afgjorde den her kamp og scorede 3 mål. Menaki, du blev i dag valgt som man of the match af tilskuerne. Hvordan har du med det? Jeg er virkelig taknemmelig, og jeg takker min familie og alle mine fans. Du scorede en af kampens bedste mål. Kan du nævne lidt mere om det? Det er Gud, du ved. Dagens højdepunkt skete i dag i første halvleg, hvor Hassan Taleb var ude for en hård tackling, og derefter sparkede ud efter modstanderne og fik det røde kort. Vi har fået Hassan Taleb til at snakke om situationen. Ja, men det er for det første en forfærdelig dommer. Forfærdelig spiller, meget hård spiller. En dårlig dommer. Han dømmer vores 3-4 kamp på hjemmebane, og synes, han er dømt rigtig dårligt. Og jeg fik det røde kort, fordi jeg gik efter at sparke efter ham. Og jeg kunne ikke styre med temperament, så jeg fik det røde kort. Men det synes jeg sgu ikke særlig godt. Det synes jeg sgu. Ja. Nu skal være et interview med Jimmy Damgaard. Han scorede dagens mål fra midterlinjen af. Jimmy Damgaard, han scorede dagens mål af. Kan du uddybe situationen? Ja, altså de andre de har lige scoret, og da jeg er på vej op til midterlinjen, kommer Mads løbende hen til mig og siger, prøv at skyde. Fordi han ser, at målmanden står lidt skævt inden for målet. Og så da jeg er på vej op til midterlinjen, ligger Menaki den af, som jeg gerne vil have, og så skyder jeg bare på mål, og målmanden han når den selvfølgelig ikke. Den sejler lige en bue lige forbi ham, og ja, det var så sådan det skete, og jeg oplever det selv meget godt. Altså, jeg rammer den clean, og det er meget smukt. Vi fik tilfældigvis ikke målet i dag, på grund af at Abshir Ali Ahmed satte hånden ind foran kameraet i situationen. Vi fik dog måljubelscenen. Ja da! Så du den der? Det var helt ind. Ikke sygt, du der. I dag har vi også et interview med Troels Bammer Hegaard, som er en skadet spiller, som blev skadet under forrige træning. Han fik en green stick i armen. Er du tilfreds med dagens kamp? Det er jo på en måde på grund af, at nu når vi vandt, så gør det bedre, så gør det, så vi bliver bedre i tabellen. Så vi ligger foran med 4 point over Vildbjerg. Var det en standard Guldested BF-kamp? Det var det jo på en måde, som sædvanligt sådan jo pissering. Tak skal du have. Dette var alt for første afsnit af verdens ringeste fodbold. I kan glæde jer til resten af sæsonen. Tak for i aften.